allerførst, der er en eller anden her, der er meget nervøs, fordi han får sin anden optræden foran jer. Han har selv bedt om det den her gang. Lukas, spørgsmål. So yeah, first of all, I want to thank everybody in that room that they helped me to get the Player of the Month award in October. Was really nice, and now sadly I have to give it over to someone here in the room because of a smart move in the last game not to play media ball. So the Player of the Month, November, is Thomas Enevoldsen. Ah, you're a little bit part of it. Ah, that's okay. Nej, men det er selvfølgelig stort at blive kåret til det her, ligesom det var for Lukas. Så vil jeg selvfølgelig sige tak til jer også. Ja, vi har haft en fantastisk måned sammen, så det skal vi fortsætte med. Tillykke med prisen, Thomas. Hvad betyder den for dig? Den betyder utrolig meget. Det er selvfølgelig altid dejligt at blive anerkendt for det, man løber og laver. Jeg har haft en rigtig god måned sammen med holdet. Vi har vundet alle fire kampe. Personligt har jeg lavet 5 mål og 3 assist. Så det er en dejlig måned. Nu er det sidste måneds vinder, Lukas, der overrakte den til dig. Og I har fundet et stærkt samarbejde. Vi har fået jeres signatur og erfaring at se på gang. Hvad er historien bag den? Ja, en del gang efterhånden. Jamen, vi snakkede lidt om i starten af sæsonen. Det var sjovt at lave et eller andet, når vi scorede. Vi er begge to fascineret af NBA og NFL. Og der ser man ofte, at de fejrer den ved touchdown, eller når de scorer point i NBA. Så det var lidt mere inspiration derfra, vi har taget den. Hvad er hemmeligheden bag holdets succes lige nu, tror du? Jamen, rigtig mange ting. Der er rigtig mange spillere, der peaker i øjeblikket og spiller op på deres absolut højeste niveau, for ikke at sige hele holdet. Vi kom ind i en rytme nu, hvor vi også kan vinde på de dårlige dage. Der havde vi lidt problemer i starten af sæsonen, hvor vi virkelig skulle spille godt. Og når vi gjorde det, så vandt vi også klart over modstanderen. Men havde måske lidt for lavt bundniveau. Det har vi fået hævet, og ja, som vi spiller i øjeblikket, der går vi ind med troen til på, at vi kan vinde i alle kampe, og det er en fornøjelse at spille på sådan hold. Mandag gælder så Viborg i efterårets sidste kamp. Kommer vi til at se jeres fejring igen der? Mig og Lukas har god selvtillid i øjeblikket. Har nogle fantastiske spillere bag os, som sætter os op. Så chancen skal vi nok få, og med skarpheden i øjeblikket, så er det overbevist om, at i hvert fald en af os scorer. Hvilken kamp kommer vi til at se på mandag mod Viborg? Jamen, Viborg er et godt hold i øjeblikket. Ind i en god periode. Har vundet i Midtjylland, spiller uafgjort i Parken og vandt senest mod AGF. Så det bliver ikke nogen nem kamp. De vandt også senest over os dernede, så det er jo egentlig også der er revanche til gode. Men vi skal køre videre på de takter, vi har i øjeblikket. Altså, vi spiller fantastisk, også på de dage, hvor det ikke har kørt, for det kan man jo ikke garantere, at det vil. Vi vil jo gerne, at det hele det spiller, som det gjorde i nogle af hjemmekampene. Hvis ikke det gør det, jamen, så må vi finde nogle andre ting frem, som vi gjorde senest mod Brøndby også, hvor vi arbejder rigtig godt for hinanden og stod godt som et hold. Så, men den selvtid, vi har i øjeblikket, så håber og tror jeg også på, at vi vinder den kamp. Det er i hvert fald den følelse, man går ind til kampen med. Næste hjemmekamp. OB mod Viborg FF mandag den 7. december kl. 19 på Nordjyske Arena. Køb dine billetter på obsport.dk.